Havnen ligner sig selv. Idylliske lystbåde vugger side om side med tonstung industri. Men snart er det slut. Kraner, lastbiler og containere bliver erstattet af en helt ny bydel i Nordhavnen med knap 20.000 indbyggere. Det er noget havnens erhvervsliv glæder sig til. Det allerførste, jeg tænkte, det var, at skide godt for os. Det var det første, jeg tænkte. Der er ingen tvivl om, at vi kommer til at være det bliver et knudepunkt jo hernede. Altså også for os, tilgangen bliver jo lige ned til vores butik. Clausens Fiskehandel er en af flere små butikker, der ligger på og omkring Lystbådehavnen. Set med forretningens øjne, der er det jo et kanon godt sted, vi kommer til at ligge. Det bliver meget attraktivt hernede jo. Hvad med hornfisk? Det rimer på makrel. Det er en moral. Ja, så kommer virkelig til at betyde meget for os, det er slet ikke tvivl om. Vi bliver jo naboer til det, så det skulle undre mig meget, hvis det ikke bliver en succes. Ja. Helt sikkert. Men denne regnfulde tirsdag er det ikke kun i fiskebutikken, at man er optimistisk omkring den nye bydel. Altså det er positivt for os, fordi vi får en anden kundegruppe, vi kan bearbejde. Fordi i øjeblikket der har vi jo kun dem, der arbejder her på havnen, og lastbilchauffører og sådan noget, ikke også? Plus vores lystbådssalg selvfølgelig. Er det nogle bestemte varer, som du tror, folk vil efterspørge? Ej, det er jo lidt svært at sige, men almindelige dagligvarer, altså kioskvarer, måske som en mindre supermarked, det ved man ikke rigtig nu.